Tirsdag eftermiddag modtog Tistrup Plejecenter en stor gave fra Tistrup Lund Vennekreds. Det var en Christiania taxacykel. Den kan have 2 passagerer med ad gangen. Det kunne godt blive nogle af medlemmerne fra Tistrup Lund Vennekreds, som blev nogle af dem, som skal trampe i pedalerne med plejehjemsbeboerne. Det kan også være unge mennesker eller pårørende til plejehjemsbeboerne. Jo, der er mange muligheder. Så er det jo så fint, at vi fik for nogle år siden en ny cykelsti mellem Horne og Tistrup. Så kan de jo køre en tur over på Horne Kro og få en kaffepuns. Og prisen for denne fine cykel, det er 43.000 kroner. Jo, en flot gave.